Hvis folkens hænger lige ude med Michael Jackson. Au! Det var det, hun sagde. Og ja, Michael Jackson har altid været min idol. Jeg blev faktisk rigtig ked af det, da han døde. Det er tragisk. Mange siger, at det var lægens skyld, men mange siger også, at det var noget, der hedder Illuminati. At det var dem, der fik ham til at dø. Og ja, mange siger, at det bare var et uheld. Ja. Men jeg tror bare, det var et uheld. Jeg tror ikke på alt det der pis, der folk siger. Men ja. Jeg kan godt lide hans sange. Selvom de er rigtig gamle, og nogle af dem er sådan ude af mode eller noget. Så nyder jeg at høre dem, fordi det vækker minder op. Ja. Michael Jackson blev jo også kendt for popkongen. Popkongen. Var det popkongen? Ja, det er popkongen. Og som vil også være ligesom Michael Jackson. Altså han opererede sig jo vid for ikke at blive adskilt. Det synes jeg var rigtig stort af ham. Og det var måske også blandt andet derfor han skulle have alt det der medicin som han døde af til sidst. Det er sindssygt, hvordan folk kan dømme en, bare fordi man har en anderledes hudfarve eller noget. Altså, jeg forstår det slet ikke. Slet ikke. Altså, jeg har både danske venner og nære-venner, hvis man kan sige det. Ej, jeg kalder dem ikke nære. Jeg siger mørkere venner. Nej. Jo. Tamilske venner. Sådan der. Ja, min bedste ven, han er tamiler. Han hedder Javid. Og ja. Jeg synes ikke, man skal dømme folk ud fra deres udseende, men mere på deres personlighed. Men min pige må gerne være lækker, altså. Jeg vil ikke være sammen med en grim pige. Altså, hun må gerne være sådan okay, men ikke alt for grim eller tyk. Altså ikke fordi jeg har noget mod tykke mennesker, men altså kun piger. Eller hvad? Jeg kan godt lide... Nej, det er forkert. Altså, jeg har ikke noget imod tykke piger, men de interesserer mig bare ikke. Og jeg har heller ikke noget imod tykke drenge, men jeg er ikke til drenge. Eller, ja, det er jeg sikker på. Ja, selvom jeg kan lave nogle bøsse ting. Nå, jeg smutter.